tror også, der kommer strøm i, hvis man putter den via sådan en her. Så man ikke ude, tror jeg ikke, der er ikke noget strøm i den her. Jo, nu kom jo, der er der. Der er også strøm i den her. Altså, jeg har den her siddende i en USB-hop her. Den her ind til en anden USB-hop. Som den der. Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg har gjort det. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Så jeg kan ikke huske, hvorfor jeg synes, det var vigtigt, at jeg skulle have sådan noget. Og så ekstra pære kan man jo altid bruge. Det er det der stik med 2 handstik, som jeg simpelthen ikke kan huske, hvorfor jeg har købt dem. Der er 4, men jeg tror, jeg forestiller mig, at jeg skulle sætte det i her. Men hvilken fordel for mig det vil være at få en ledning med 4 handstik udgang. Det kan godt være, at det er noget at gøre med det der sådan et USB-kabel her. Og sådan en USB-hop-kabel her kan sætte i et hundstik, og så har jeg nogle hundstik her, som man kan sætte i en lampe til, for eksempel her. Så burde den, det er ikke sikkert, den er sat til, så burde man kunne tænde her. Det virker så ikke lige nu, fordi nu falder det hele på gulvet, fordi